Øj, det er jo fingre der. Ej, hvad er der galt med de fingre, hva'? Jeg har pikket på dem. Det gør så af det. Det gør så nas. Ja, så gammel. Derfor. Ja, jeg er over jeg godt se det. 10.000 år. 3 døgn. Det er du ikke særlig god til. Jeg er lige så gammel som en værhane, faktisk. Okay, der fejrer mod nord. Altså, aha. At det at lige det der med istærninger, det er bare det bedste af det hele. Så kører vi. Sådan. Ja, var det varmt? Ja. Så sådan først. Nej, lige den står der. Den der, skal du med den der. først? Ja. Sådan der. Jeg går lige lidt tilbage. Nej, det spilder. Sådan, hvad kan du? Okay, der er så ikke rigtig så meget plads til mælk. Ja, altså, jeg tror bare, du tager en af... Nå. Ej. Ja, der kan ikke være mere nu. Jo. Nej, der... Meget mere. Prøv lige at se det her, der kan ikke være mere. Jeg kan komme helt op, der skal overfladespænding. Der er overfladespænding der.